typisk være et eller andet sted herfra, og så lidt til den ende. Og det er hvor hurtigt er ens makshastighed når man på 20 meter. Det er der nogen, der har, det kan man jo tage imod. Vi ved det, så vi har springet, der kommer til at se, hvornår er det for nogen deres makshastighed. Og der er nogen ud på det, hvornår nogen springer, 100 meter springer sin maksimale hastighed. Hvor lang tid bliver han ved i aktiet? Det ligger ude omkring før og efter basketkurven. Efter basketkurven. Det er faktisk et godt stykke tid efter basketkurven, som jeg har kunnet læse frem til. Så men omvendt så på de første 40 meter, der når vi frem til, altså det er et sted mellem, vi er oppe på mellem 60 og 80% af vores makshastighed. Så det er igangsætningen, og så den her løbeteknik, vi skal diskutere. Det jeg har observeret for de spillere, jeg får ikke 106 år, så meget unge spillere, det er, at deres teknik og deres løbeteknik er ikke specielt. Jeg vil sige, hvorfor er det så det? Jeg var til foredrag herude for tid siden med Smiley, som anmeldte, at man før en dag, de er ikke så aktive, de kan ikke så mange træer, de kan ikke så meget lide på det der. Så deres fodarbejde, deres balance, deres teknik, deres koordination er simpelthen ikke så fedt, som den har. Fordi de er mere inde og mindre aktive. Omvendt så kan jeg også observere, at de spillere, jeg får fra fodbold, og jeg får rigtig mange basketspillere fra fodbold, de er en lille smule bedre. I fodbold, der kommer de ud på græsareal, og så bliver de sat til. Så de har sådan en lille uniform. Men ideen med det her er, at alle, uanset deres baggrund og deres teknik, kan man sige, øge deres hastighed ved at lave nogle meget, meget få enkle øvelser og have nogle meget, meget få enkle teknik, man kan koncentrere sig om. Inden vi når til det, så kan man sige, hvordan måler man det? Fordi hvis vi snakker om at løbe her, hvordan måler vi så hurtigt? Og der er det, altså det var der træner, der har en fysisk test for halvår. Jeg træner 12 år frem. Så vi startede for et år siden med at lave en fysisk test, for ligesom at have et eller andet bevægelse ud fra. Så vi måler deres kondition i en biltest,
midtersektionen. Vi laver et hav af maverulninger og rygbøjninger og et hav af øvelser på midtersektionen. I vil opdage, og jeg vil godt lide at lave til test, hvis vi får næste frivillige her. Hvis vi læser på det her i ryg, og så er det ikke være. Og hvis vi her i den her øvelse her, som den øvelse vi laver, men den er også god til, hvis du skubber benet ned, så står du ned i handen af gulvet, og så slår du det her lidt. Og den her øvelse her, og så hiver vi lidt, og så hiver vi så længe smule op her. Den er god til, lige så det er en god øvelse. Det er en god øvelse, og så er den god til at afsløre, hvem der har stærke mavemuskler. Dem, som har stærk mave og ryg, er også typisk brugt. Det vil ikke bruge så meget krudt på her, fordi det kender I sikkert udmærket godt. Derimod, så vil vi lige få jer alle sammen op her, og så skal I sætte jer ned på en række. Sæt jer ned med numsen her på det blå, og så bare sidde her. Og skal sammen med en marker, så skal I have en marker bagved, så den næste, der sidder her, så har en marker bagved. Ja, godt. Så marker han bagved. Godt. Så starter vi med armene, og det er ham, der sidder på linjen her, der er den, det er hans arme, vi skal tjekke. Og sprinter arme, det vi skal øve os i, det er at bruge vores arme, så vi kan kigge ind i håndfladen, og så vi får armen langt nok tilbage. Og armen skal være lang, altså hvordan vi tjekker, at armen kører væk, det er, at armen heroppe er
skal løbe fra straffelinje til straffelinje, så finder vi, så kommer vi sammen 2 og 2, så løber vi simpelthen bare dernedad, indtil vi når til det modsatte straffelinje. Hvis de løber mod en, som de er jævnbølget, så vil det med 2 kilometer, man har med drejer først, så skal vi så godt løbe til. Og der er man så øje med, rykke deres arme. På meget få træninger og med min instruktion, så kan jeg påstå, at jeg har fået til at løse det rimelig meget hurtigt. Problemet er jo bare, at hvis du har 12-årige drenge, så har de en idræts afleveringsteknik, de er i stand til at sætte på bolden for det. Så der skal jeg arbejde. Men det kommer rimelig hurtigt ud. Vi kan opdage, at der er mange af dem, der er hurtige løbere, men langsomme tænker. Det vil sige, at de står dernede i meget lang tid, før de begynder at løbe. Det er selvfølgelig en ting, der bare det er også at tænke. Yes. Godt. Det er sådan lidt med løb. Jeg vil lige vise en til, og skal lige love her pigerne her. Jeg ved godt, der findes mere fancy dernede her. Men vi har de her, som er lavet oppe i klubben. Og det, der handler om, det er at løbe med noget modstand. Og du ser, du skal så lidt der på her, du skal komme her, så ved du det her. Hvis jeg starter med troen, det var smart. Altså, de her købes på internettet med vægtro og alt det, det var smart. Det havde vi gjort. Så 94-træner i Nørre, så det er helt klart, at det er havesnakken. Fint nok. Skorkerer faktisk okay. Det der er trænet her, det er, at du skal holde hende tilbage, mens du løber. Og på den måde, så får vi hende ud i en position, hvor hun ikke er ret op og ned, men hvor hun løber effektivt, og hun har det her kropsholdning fremme. Det er rigtig godt, så derfor er øvelsen her rigtig fint. Og du skal så holde hende tilbage. Du skal lige, jeg skal ikke holde hende så meget tilbage, så det kommer ud til det. Og du skal lige begynde at løbe lidt, fordi ellers så kommer jeg aldrig frem. Men ellers er ikke det, at du skal løbe af på et kast, og du kommer tilbage. Jeg synes, at du har og til at starte med troen, det var smart at sætte de der havesnakker om på skulderen. Det er ikke, fordi så får de ordentligt, så det smager ikke. Det der, det kan godt finde. Så, og man vil nu have ret til at sove og ting og sådan noget. Yes, tak skal I. Godt. Så det er vores løbeøvelse. Og så vil jeg slutte af med at fortælle lidt mere om en sektion, som jeg har kaldt klassisk fodbold. Og det handler lidt om en diskussion, som man kan have til mødefokus, så det er muligt, omkring standstillinger og almindelig fodbold. Så ved jeg ikke, hvad nu er der træner nogen, som ikke er så gamle. Det er bare noget, der er i to-stop, eller det er ikke noget, der er to-stop. Og hvornår? Jeg vil også sige, at det var måske også med til, at før i tiden, så var man meget glad for jobstop. Jeg er ikke stor over jobstop fint, men jeg synes, det er super vigtigt, at vi får lært med et to-stop. Og det er også super vigtigt, at vi får lært med et to-stop med begge ben. Fordi skal man blive ordentligt støtte os til en proces, som bliver hurtigt til sidst, at kunne gøre det for sig for begge sider. Vi bruger to-stoppene, og for at så få det ud af de her kejler i noget. Og det man så kan bruge dem til, det er at sætte sådan en zigzag-bane. Nu skal vi bruge det igen her. Så vi løber ned med den bane her. Godt. Så det her fokus på her. Det er at løbe en meget simpel bane her. Med og så i stedet for at få ned benene, så når man løber herhen, så sætter her, og så sætter sin fod. Så løber man herned, så sætter man hånd på, og så sætter man sin fod. Og kejlerne her, de er ikke for lave til mig som voksen, men til 12-årige, det vil være færre, kan sætte det. Så hvis I løber sådan, så løber sådan her, og så tager noget her,
de screeninger, vi laver, det er pick-and-roll-screeninger, og ud af en pick-and-roll-screening, der kan komme et skud. Og det her, det går ud på, det er at tage sin bold, og så drible den, og så sætte den sammen, så slår op, og så skyder. Så det er ligesom, yes. Og der kan man sige, hvis man skal lige forbi, så her man skal røre toppen af pejlen, så sætter vi altså i lave, og så får vi også gå lidt sværere, og sætte den der sætte. Samtidig så er det jo også, og så kan vi prøve fra den anden side her, fordi det er jo så her, man sætter den her,